Jeg blev født i 1890 herude på her ved Baslund Mark, nord for Herning. Jeg har altid boet i en bitte hus sammen med min far og mor, og der er blevet lavet møg om på hus sind. Jeg hedder Anne Marie Laursen, og de sagde til, at jeg den sidste, der har boet igjen på her og kunne leve over. Jeg her med, vi altid givet Anne, hvad der er nødvendigt. Jeg har, hvad jeg skal bruge. Når jeg varmer min hus op, så bruger jeg tør, jeg har gravet op på her. Og jeg laver mad, og det er hård. Bøllebrød. Tør brød med mælk fra ko. Det er dejligt. Kartofler, dem har jeg her under min seng, for her kan jeg frost ikke komme til. Jeg nyder sådan her ro. Jeg kan passe mig selv og mit dykker. I 1939, der købte Herning Museum med hus, og i 1948, der krig, jeg tænkte, der flyttede de sten for sten til Herning Frilandsmuseum, og der stod den dag i dag. Tænk, jeg skulle komme på museum.